Så, du tror, du ville være en fantastisk middelalderlig snigmorder. Måske har du spillet lidt for meget Assassin's Creed, set for mange melankolske fyre springe ned fra klokketårne ind i høstakke, og nu er du overbevist om, at din skæbne involverer hætteklædte kapper, viskede hemmeligheder og poetisk hævn. Lad os tage her den fantasi i et hovedlås og trække den gennem en mudret gyde. Skal vi? Fordi det at være en middelalderlig morder ikke var sejt. Det var ikke stilfuldt. Det var ikke engang mildt hygiejnisk. Det var elendigt. Meget. Så spænd sikkerhedsselen, skyggekrammer, for dette er historien om, hvordan det at være lejesoldat i middelalderen var mindre legendarisk snigmorder og mere våd sæk af desperation med en dolk. For det første, du blev ikke en morder, du endte på en måde, som en ingen vågner op i en fugtig hytte og siger, ved du hvad der ville forbedre mit liv? Mord for penge. Nej, morder blev lavet af livets rester. Vanærede soldater, flygtede festebønder, tyve, der var forstikkende til lommetyveri. Hvis du havde et glimt af færdigheder, 0 udsigter og den moralske fleksibilitet af en beruset vaskebjørn, til lykke, du var rekrutterbar, og glem de der træningsmontager, hvor en klog munk lærer dig de gamle sværkunster. Din træning var, prøv ikke at falde ned fra taget, lær hvilke gifte, der ikke dræber dig, og overlev dit første job uden at græde. Der var ikke noget broderskab af den skyggefulde hvisken. Ingen velkomstkurve fra gilden. Du var på egen hånd, medmindre du tæller rotter og fortrydelse som kolleger. Lad os tale om udstyr. Du tror, du får en sammenklappelig håndledsblad, ikke? Adorabelt. Hvad du fik, var en rusten dolk, en sækleds kappe, der lugtede af løg, og måske, hvis du var rig, det var du ikke, en garotetråd lavet af gamle harpestrenge. Du var nødt til at dræbe mennesker, der var paranoide, stærkt bevogtede, og ofte boede i slotte med mere sikkerhed end en moderne lufthavn. Og du skulle gøre det iført sko, lavet af håb og kartoffelskaller. Troede du, at du ville få en god løn? Søde sommerbarn. Din betaling var halvdelen nu, halvdelen senere, og med senere mente de som regel aldrig. Eller værre, her er din betaling, et sværd i maven, så du ikke kan tale. Kunderne ville ikke have dig i live efter jobbet. Du var den menneskelige ekvivalent af en indgangske. Dine mål. Ikke ligefrem lette mål, da adelsmænd, biskopper, korrupte generaler, folk med vagter, voldgrave, hemmelige adgangskoder og muligvis trænede mordgås. At myrde dem betød uger med planlægning, bestikkelse, forklædning og held. For det meste held, fordi du ikke var James Bond. Du var den fyr, der krummede dig bag et vinkøkken og viskede, vær venlig ikke at nyse, mens du forsøgte at stikke en mand gennem et blyindfattet vindue. Og lad mig ikke komme i gang med gift. At gift i middelalderen var en gør-det-selv-affære, der involverede urter, skimmel og hvad end den frø lavede under månen i går aftes. Du havde en 50-50 chance for at forgifte den forkerte fyr, dig selv, eller lidt irritere din måls mave, før han erklærede hellig krig mod din landsby. Det var mindre stille og dødbringende, og mere jeg tilsatte mynte i stedet for belladonna igen. Dine forklædninger? Patetisk. Du blandede dig ikke ind i en maskebal. Du lod som om du var en munk, uden idé om hvordan man beder, eller en skorstensfejer, der ikke vidste hvad en skorstensfejer var. Du så ikke ud som en ædel skurk. Du så ud som en underernæret ilder i lånte klæder, og hvis nogen genkendte dit ansigt. Tillykke, du er lige blevet midtpunktet i næste søndags hængning. Og ensomheden. Ensomheden genkendte ingen holdkammerater. Ingen håndterer, der giver dig information gennem en magisk øretelefon. Bare dig og din snigende paranoia. Du talte ikke med folk. Du undgik folkemængder. Du stolede ikke på nogen. Og med god grund. Selv din arbejdsgiver ville have dig død inden morgenmaden.
Du sov med det ene øje åbent, og din dolk under din stråmadras, som også var din middag. Lad os nu sige, at du lykkedes. Du dræbte baronen, undslap gennem brønden og løb fra vagterne. Hurra! Tid til at fejre. Nej. Tid til at flygte fra landet og ændre dit navn til noget som Broder Ubeskrivelig, fordi du nu var den mest jagede person i riget. Den lokale herre ville have dit hoved, klienten ville have din tavshed, og bønderne troede, du var en dæmon, der talte med frøer. Du var ikke en helt, du var en fodnote. Og hvad fik du for besværet? En håndfuld tarnede mønter, et ar, der visker forræderi, hver gang det regner, og en legende, som nogen anden vil fortælle forkert, i en krog 20 år senere. Så, tror du stadig, at du er skabt til middelalderlig snigmor? Fortsat forestil dig selv som skyggen i natten. Tænk igen. Den eneste skygge, de fleste snigmordere efterlod, var pletten, de lavede, når de gled på deres eget blod. Kort sagt, at være en middelalderlig snigmorder var en frygtelig idé. Men hey, hvis du virkelig vil prøve, så tag din sløve kniv, tag din lopperamte kappe på, og gå ud og øve dig i at falde ned fra tage, indtil du stopper med at skrige. Du vil passe perfekt ind. Du tror sikkert, at træning til at blive en middelalderlig morder involverede mystiske mentorer, stearinbelyste kryptager og viskende kampsport i slow motion. Måske forestillede du dig en klog mester ved navn Bror Knivhænder, der lærte dig at gå på tage uden at lave duellyde. Nej, stop det. Det her er ikke en anime. Dette er middelalderens Europa, og middelalderens Europa havde et motto: held og lykke, du er på egen hånd. Du gik ikke på Assassin Academy. Der var ingen Hogwarts for homicide, ingen forgyldt invitation, ingen skab fyldt med fortryllede kastestjerner. Du trænede ved at være for fattig til at dø ordentligt. Hvis du ikke blev stukket ned, mens du faldt ned fra et tag på din første mission til lykke, du blev nu betragtet som erfaren. Træning? Mener du fejle, indtil du ikke gjorde det? Måske startede du som en tyv. Fantastisk. Det betyder, at du allerede vidste, hvordan man klatrede op af vægge, sneg sig forbi berusede vagter og stjal muggen brød uden at græde. Måske var du en vaneret tidligere soldat. Det betød, at du kunne holde en klinge og havde nok traumer til at sove gennem et kroslagsmål. Hvis du bare var en desperat landsbyboer, der kunne læse 3 ord og ikke skreg af din egen skygge. Nogen besluttede sikkert, at du havde potentiale. Du lærte alt gennem trial and error. Meget fejl, især hvis du forvekslede giftig efø med natskygge. Sjov fakta, begge vil ødelægge din dag, men den ene får dig til at klø, og den anden gør dig til en lig. Du har prøvet gift. Håber du ikke blandede det sammen med persille. Du forsøgte at snige dig ind i en adelsmands soveværelse. Bedre håbe, at du ikke forstyrrede hans hunds natsnak. Du lærte hurtigt eller døde anonymt. Nu lad os tale om våben. Du fik ikke en tilpasset, sammenklappelig, udtrækkelig håndledsblad smedet i de vulkanske flammer fra Ninjabjerget. Du fik, hvad du kunne stjæle, bytte eller binde til dit bælte, uden at det klirrede som en hjemsøgt bestikskuffe. Hvis du havde en dolk, var det en luksus. Det meste af tiden var det en rusten køkkenkniv indpakket i snor. Du brugte garrotes lavet af gamle snørebånd. En sten i en sok var et værktøj. En mursten under din kappe. Det kaldes en middelalderlig multitool. Rustning. Rustning var for folk med en fremtid. Du bar en sæk. Hvis du var heldig, fandt du en kappe, der ikke lugtede af gedetår og skam. De fleste snigmordere så ud som gående bunker af vasketøj. Vil du se mindre mistænkelig ud? Rul dig i noget mudder og lad som om du er kålbonde. Vil du gemme dig i fuld offentlighed? Vær fattig. Ingen lægger mærke til fattige mennesker. Lad os ikke glemme gifte. Ja, gift. Den tænkende mands dolk, undtagen at du ikke havde nogen kemigrad. Du havde en gammel dame i skoven, der mumlede ting som ulvens ånde og rottebærsaft.
mens hun spyttede i krukker. Du gættede på doser. Du gættede på ingredienserne. Du testede det ved at fodre det til rotter eller din nabos geder. Den gode nyhed, dit mål døde. Den dårlige nyhed, det gjorde alle de andre ved festmåltidet også. Tillykke, du er da lige blevet forfremmet til pestilent plage af riget. Og hvordan fik I jobs? LinkedIn eksisterede ikke. Du blev opsøgt i dunkle kroer af nogen, der lugtede af løg og hemmeligheder. De gav dig en møntpose og et navn. Målet? En baron, eller en biskop, eller en fyr ved navn Klotte, der skyldte nogen husleje. Du spurgte om betalingen. De sagde, halv nu, halv senere. Spoiler, der var ikke noget senere. Enten døde du, blev ghostet, eller fandt ud af, at mønten var falsk. Du kunne ikke præcist anlægge sag. Deres ære, min klient, den navngivne lejemorder, blev røvet af sin moralsk fleksible arbejdsgiver. Du gik ikke på pension. Du blev bare mere stille. Hvis du levede forbi 3 Dive, var du en legende. Hvis du levede forbi fyre, antog folk, at du enten var udødelig eller ekstremt heldig. Men held var ikke en plan. Det var et håb, som at håbe, at det sværd, du brugte i sidste uge, ikke gav dig stivkrampe. Du havde ikke råd til fejl, et skridt forkert, og du var ikke en morder. Du var en hovedløs skrækhistorie. Mordere fik ikke anden chance. Du klarede enten jobbet, eller også blev du spikret til et træ. Så nej. Der var ingen seje akademier, ingen stilfuldt udstyr, ingen dramatiske træningsbuer. Bare smerte, løgne og den dybt deprimerende viden om, at din karrierevej stort set var gemmeleg med døden. Lad os få én ting på det rene med det samme. At være en middelalderlig morder gjorde dig ikke ligefrem populær til fester. Du blev ikke inviteret til fester. Du blev ikke serenaderet af minstreler. Ingen skrev kærlighedsballader om den hætteklædte fyr, der lugtede af gammel kål og havde 7 slags knive gemt i sine underbukser. Hvis der var en middelalderlig version af Tinder, ville din profil være en skitse på en efterlysningsplakat, der bare sagde, kan lide lange gåture i mørket og at stikke folk, der snorker for højt. Så du vil have kærlighed, selskab, måske nogen at dele dine stjålne brødkorster med og sammenligne teknikker til slipning af dolke. Held og lykke. De fleste lejemordere daterede ikke, de lurede, de hængte ud. De forsøgte ikke at få øjenkontakt. Hvorfor? Fordi alle var en potentiel vidne eller en fremtidig fortrydelse. At blive forelsket var som at sætte ild til dit eneste par støvler midt i en snestorm. Kortvarigt varmt, men i sidste ende dødeligt. Lad os forestille os, at du på en eller anden måde møder nogen. En venligsindet hyrde, en modig smed, en tjenerinde, der ikke vaklede, da du tabte en forgiftet ske. Du flirter, du snakker, du siger, jeg arbejder med tekstiler, og de lader som om, de ikke bemærker armbrystpilen, der stikker ud af din rygsæk. Du kommer tættere på, I deler hemmeligheder. Måske endda kysse under måneskinnet. Så begynder mareridtene. Du rykker i søvne. Du mumler navne. De begynder at stille spørgsmål som, hvorfor har du altid blod på dine sokker? Eller hvorfor døde min fætter Sir Roland af mystisk suppeforgiftning 2 uger efter, at du mødte ham? Forhold med lejemordere plejer at gå dårligt. Bedste tilfælde, de forlader dig. Værst tænkelige tilfælde, de indleverer dig for dusøren og køber en ny muldyr. Mest almindelige tilfælde, du skal fake din egen død igen og flytte til en ny by, hvor ingen husker dig som den stille mand, der altid sad med ansigtet mod døren. Lad os tale om venskab. Nogle mennesker siger, ingen mand er en ø. Nå, lejemordere er en sumpet, tåget ø omgivet af krokodiller og følelsesmæssig bagage. Hvorfor har lejemordere ikke venner? Venner sladrer. Der sladrer dræber. Venner lægger mærke til ting som, hej, døde Lord Pompus ikke dagen efter, du rengjorde hans stalle. Venner låner dine ting. Du kan virkelig ikke have nogen til at gå rundt med din garrote og prale af det til den lokale kroejer.
Det nærmeste en morder havde til en ven, var måske en stum apoteker med et øje, 3 hemmeligheder og ingen fast adresse. Selv da stolede du kun på dem, fordi de lavede god modgiftssuppe og ikke stillede spørgsmål. Gruppeaktiviteter? Glem det. Ingen spilaftener, ingen bueskydningsklub, ingen hemmelig orden af skyggefulde brødre, medmindre man tæller 3 fulde fyre i kapper, der prøver at overgå hinanden i brooding. Bolig til snigmorder var, lad os kalde det, fleksibel. Du kunne ikke lege et flot tårn med en voldgrav og forvente at holde en lav profil. I stedet blev du inde. Hytter, der lænede sig, som om de var følelsesmæssigt sårede. Ladelofter, der lugtede af ged og fiasko. Tilfældige kryptager, fordi spøgelser ikke sladrer. Udlejere hadede dig. Enten betalte du med stjålne smykker, forlod stedet uden varsel, eller de fandt en armbryst under sengen og besluttede at hæve huslejen med 300%. Roommates var værre. Ingen ønsker at vågne op ved siden af en fyr, der slipper kastestjerner og mumler om flugtruter. Og lad os slet ikke tale om den gang, du ved et uheld boede med en bart. Hver samtale blev til et rimende vers om moralsk tvetydighed og spildt vin. Husker du din familie? Nej. Godt. Det er sikkert. Hvis de stadig var i live, troede de enten, at du var død af pesten, løb væk for at slutte dig til et kloster, eller blev en mystisk osthandler i Brugge. Det er i hvert fald den historie, du skrev i dit sidste brev. I virkeligheden ville de nok skrige, hvis de vidste, at du var grunden til, at deres nabos fætters hund mystisk blev gennemboret. Familiesammenkomster var stressende. Hvad har du haft gang i? Hvad har du lavet? Du ved havearbejde. Du ved havearbejde. Rolige aftener hjemme. At tage livet af den lejlighedsvise hertug, det er bedre at holde afstand. Skriv vage breve. Send guld anonymt. Vis dig aldrig personligt, fordi intet ødelægger julen, som at blive genkendt af en fætter, der husker din uhyggelige dolksamling. Til sidst bliver det hele lagt sammen. Løgne, forsvindingerne, de knuste hjerter og de nedlukkede kroer. Og en nat sidder du på en bakketop, ser måneskinnet danse på din dolk og tænker, jeg er blevet et rygte med rygsmerter, fordi det at være en middelalderlig morder ikke kun handlede om at undgå døden. Det handlede om at undgå livet. De rodede, komplicerede, hjerteknusende dele af det. Du havde ikke råd til at bekymre dig. Du havde ikke råd til at huske navne. Kærlighed var farlig. Venskab var dødeligt. Tillid var en praktisk joke fortalt af skeletter. Og alligevel. Nogle gange så du stadig par gå forbi og følte noget. Længsel, fortrydelse, eller bare en trang til gryderet, der ikke smagte af forræderi. Det, kære læser, var den hemmelige kval for middelalderens snigmordere. Ikke drabende, ikke sårende. Men det faktum, at jo bedre du blev til at blive glemt, jo mere indså du, at du aldrig rigtig blev kendt. Så du er kommet så langt. Du har undgået vagterne, kysset døden på kinden, og nu bor du i en hytte, der lugter af rødbedesuppe og fortrydelse. Tid til at reflektere. Ikke på dine synder, de er begravet under krogen, hvor du efterlod din samvittighed, men på den største myte af dem alle, at være en legemorder nogensinde var noget mere end lidt kreativ hjemløshed med knive, og nu hvor du er for gammel til at klatre på tage uden at få en muskelstrækning opkaldt efter en fugl, er du klar til at møde sandheden. Virkelighed. Gilde. Hvilken lav. Du tænker på stenhuggere eller den lokale strikkeklub. Rigtige mordere kunne ikke organisere en middag, for ikke at tale om en hemmelig orden. Hver gang 2 mødtes i en krog, forlod den ene stedet i en sæk. Den eneste regel var, tal ikke om jobbet, mest fordi ingen faktisk vidste, hvem der havde hyret dem, og delvist fordi halvdelen af dem var for hjernerystet fra at falde ned fra ting. Virkelighed. Det tætteste du kom på et kodeord, var at råbe, øj, før han blev stukket. Dit eneste løfte var,
Lad mig venligst få løn denne gang. Et hvert forsøg på at danne en rigtig legemorderklub endte som regel med, at nogen var berusede, nogen døde, og nogen var i brand, som regel alle tre i en mand ved navn Geoff. Virkelighed. Du bar mod, og sandsynligvis en gammel sæk, måske en slidt kappe, hvis du følte dig fancy. Du så ud som en, der havde tabt en kamp mod en kompostbunke. Din idé om mode var hvad som helst, der ikke lugtede som sidste uges krydderret. Virkelighed. Din træning bestod i at falde ned fra tage, indtil du lærte ikke at gøre det, og undgå kammerpotter, masser af natpotter. Det eneste bjerg, du nogensinde besteg, var bunken af gødning bag krogen, og din instruktør var en noget tidligere tyv ved navn Peg Leg Marjorie, der kastede knive efter dig, indtil du stoppede med at græde. Virkelighed. Du blev forelsket hele tiden, i gryderad, støvler, der ikke lækkede, og den ene person på markedet, der ikke så på dig, som om du var forbandet. Romantisk kærlighed? Selvfølgelig. Men legemorder og kærlighed går sammen som ild og olie. Det er passioneret. Det er eksplosivt, og nogen ender altid med at bløde. Normalt dig, altid dig. Du mødte nogen. Måske var de en krøjomfru med et øje og en bedre kastarm end dig. Måske var han en bard, der sang falsk, men smilede som solen. Du turde drømme. Du turde at bryde dig. Fejl nummer 1. Du bragte dem blomster. De spurgte, hvorfor buketten lugtede af gift. Fejl nummer 2. Du forsøgte at forklare din fortid. De gispede ved udtrykket uheldig halshugning af en biskop. Fejl nummer 3. Du sagde, jeg vil ændre mig for dig. De sagde, venligst gå og tag din gås med dig. Fejl nummer 4. Du kom tilbage et år senere forklædt som en munk og forsøgte at vinde dem over med rimede limericks. Du blev straks ramt af en sko. Nogle legemordere formåede at finde kærligheden. Kortvarigt, bort tragisk. For det meste endte det i forræderi, misforståelse eller en mistænkelig brand ved brylluppet. Kærlighed var det ene mærke, du ikke kunne dræbe. Kærlighed bar rustning og bar på en stegepande. Fordi alle morderhistorier må ende. Ikke med en banket eller en medalje, men med den sidste job. Du var træt. Dine led gjorde ondt. Dine reflekser blev langsommere. Du begyndte at forlægge dine dolke og kalde hver kontakt Greg. Så bankede nogen på. De tilbød dig mønt. Masser af møntmålet. Et velkendt navn. En politiker, der engang forsøgte at dræbe dig. Eller en gammel ven, der nu styrede med jernnæve. Du sagde det ja. Hvorfor? Fordi dybt inde savnede du frygten. Du savnede den stille spænding ved at forsvinde i fuld offentlighed. Og måske savnede du at føle, at du betød noget. Arbejdet var kaos. Du brækkede et vindue i stedet for at glide igennem det. Du landede på et svin. Du glemte dit forklædningsskæg. Men på en eller anden måde. Du gjorde det. Du fik dræbt den. Mønten blev leveret. Du løb. Du gemte dig. Men denne gang blev paranoiaen. Skyggerne føltes tungere. Du vidste, at dette var det. Ikke fordi nogen fandt dig, men fordi du vidste, at det ikke ville blive bedre end dette. Du efterlod en lille pose med sølv og en note. Sig til dem, at jeg var ingen. Dit navn var ikke indgraveret i sten. Ingen statue står til din ære. Ingen sang synger om dine bedrifter. Men nogle gange i det mørke hjørne af en kro visker en bard en fortælling om morderen, der forsvandt i togen. De får ikke din historie rigtig. De siger, du havde et magisk sværd, at du kæmpede mod 5 vagter med en grydeske, at du engang reddede en prins, at du blev et spøgelse. Nogle siger, du stadig går langs vejene, gammel og krumrykket, mumlende om suppe og sko. Andre sværger, at de så dig i klosterhaven, mumlende limericks til en kylling. Men det er bare historier, og historier er alt, hvad der er tilbage af mennesker, der aldrig virkelig eksisterede. Så vild dig, morder. Du var aldrig en helt
Men du blev heller aldrig glemt, fordi i sidste ende er de bedste snigmordere ikke dem, der frygtes. De er dem, der hviskes om i historier, som ingen tør indrømme, at de tror på.